Kurs języka duńskiego dla początkujących. Hvordan går det? Kurs dostosowany dla osób polskojęzycznych. Ferie. Ja holder aldrig ferie. Jeg har jo to børn. Vi tager en tur til Danmark hver år for at besøge familien. Vi bor normalt hos min far i Kandestederne i Jylland. Men børnene tager rundt og besøger venner og kusiner. Når børnene er væk, så tager jeg min computer frem og arbejder. En gang om året tager vi væk fra det hele, og så køber vi en rejse til et spændende sted og bliver der i 2 uger eller 3 uger. Nogle gange har vi taget til USA, vi har også været i Thailand, og Frankrig og Italien. Jeg synes, det er vigtigt, at vi oplever noget, når vi er på ferie. Jeg kan ikke lide at slappe af i mine ferier. I det hele taget kan jeg ikke lide at holde ferie. Jeg tager ofte korte udflugter. For eksempel en weekend til en storby eller et naturområde. På den måde har jeg set det meste af Polen. Jeg tager også ofte et par dage til Danmark, Berlin eller Barcelona for at møde gamle venner. Så drikker vi øl, spiser god mad og snakker om gamle dage, nutiden og fremtiden. I København bor jeg normalt på en bed and breakfast lidt uden for byen. Den er drevet af en af mine gamle venner, sammen med hans kone. I Berlin og Barcelona bor jeg normalt på hotel. Om sommeren tager jeg normalt i sommerhus i Sverige med hele familien. Vi har et sommerhus derovre sammen med nogle venner. Der er masser af skov, frisk luft og natur. Børnene kan fiske, og jeg kan arbejde i fred for internet og telefoner. Vi kører i bil til Sverige, men når vi er i sommerhuset, cykler vi eller går. En gang om året tager vi også en tur til Frankrig. Jeg elsker fransk mad, og min kæreste nyder at gå tur på stranden med børnene. Jeg holder normalt ferie i Italien. Vi rejser normalt sammen hele familien. Vi bor på et hotel ved stranden. Hotellet er stort og flot. Jeg går på stranden, spiser pizza og kigger på de italienske fyre. De er mørke, muskuløse og lækre. Om aftenen går jeg på de lokale diskoteker. Nogle gange lejer min far en bil og kører en tur ind i landet. Det bedste ved Italien er maden og stemningen.